Velkommen til Polysan. Vi er en dansk produktionsvirksomhed fra Nørre Broby på Fyn, som har eksisteret siden 1978. Vi er i dag en del af IBF. Vi beskæftiger ca. 20 medarbejdere fordelt i produktion, på lager og pakkeri, i udvikling af design, salg og så den del, som vi stadigvæk har i Broby af administrationen. Polysans produkter fremstilles i polymerbeton. Polymerbeton er en blanding af forskellige størrelser af sand, som limes sammen ved hjælp af polyesterharpiks. Det sikrer en tæt lukket overflade, som er meget stærk. Netop fordi polymerbeton er 2,5 gange stærkere end traditionel beton, er vores produkter ikke så hårdføre, vandtætte og har en lang holdbarhed. Mange af vores produkter bliver solgt til byggeriet. Vi har et godt samarbejde med landets byggemarkeder, hvor man for eksempel kan købe Polysan sålbænke, murafdækninger og skorstensafdækninger. Et andet vigtigt forretningsområde for os er afvanding. Her laver vi alt inden for afvanding med riste, afløbsskåle og linjedræn. Til landbruget leverer vi foderkrybber og tru. En del bliver solgt herhjemme, men vi har også salg i udlandet. Landbruget er historisk et vigtigt område for os, som vi til stadighed udvikler nye produkter til sammen med vores kunder. Vi lægger meget vægt på en god dialog. Vi løser tingene sammen med kunderne. Det gælder både i forhold til levering, kundernes byggetid, men også hvis der er noget, der skal specialdesignes.